Det var den. Nej, hvor han har arbejdet for at finde den her. Og rigtig sejt, at han ikke giver op. Og med sådan en stige, der er der faktisk også en helt del miljøtræning, at man skal gå over de der trin. Men han gav ikke op. Altså, han søgte rundt omkring, indtil han lige fandt den. Super flot. Yes. Ja, den der, det er den velkendte. Yes, jeg fandt den igen. Ja. Så flot. Hvor er den hen? Der var den. Ja. Sådan. Fantastisk flot, så han arbejder sig frem, så han kan dufte den ærter, til han arbejder sig frem mod, hvor den sidder. Fantastisk flot. Super, Ludo. Super. Det var godt. Dygtig. Så flot. Ja. Hvor længe har han været på parring? Det samme? Det samme her. Det samme? Ja. Fantastisk.